Godmorgen. Nu står vi her. Klokken er ligner 5:30. Vi er på vej til Valencia. Vi skal ned til Dan og Majbrit. Og Mathias og Malou skal med mig nu her. Og så skal vi ned og se lidt Drift Masters i Valencia, som er første runde. Og så skal vi bare hygge os og se en masse fed drift, forhåbentlig. Og hygge lidt i byen. Og måske der lige sniger sig en kold øl eller to øl. Det tænker jeg. Men det er lige første check-in her på turen. Det er faktisk fremragende her til morgen i Danmark, men Spanien, de melder altså 25 grader. Det tager vi. Kan I have det godt? Vi ses. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil hjem. Valencia, dag 2. Nu skal vi en tur i Zoologisk Have. Så jeg tror, der er mange børn, der lyder til. Scheisse. Lugter af pis. Så slutter vi af i Valencia for dag 2. Og jeg har ikke, det er sådan rimelig irriterende til gengæld. Men vi har haft en hyggelig dag. Vi har været i Zoologisk Have. Vi har været i nogle grotter med noget blå lagune. Og gået rundt i et storcenter. Fået lidt lækker mad. Nu er vi tilbage på hotellet, lejlighederne og hygger. Vi bor lige hvor banen ligger. Cirka 500-800 meter fra banen. Så det er nice. Nu vil jeg hoppe i seng. Morgenmad 8:30. Træning starter 8:30, men vi skipper lidt af træningen. Så sov godt. Vi ses igen i morgen. Er det badeholdet? Ja, det er badehold. Så vi kan lave en intro og en outro. Ja, hov. Ja, velkommen til den, der kan vente. Ja. Man kan redigere rigtig meget. Ja, altså, velkommen til vloggen, ikke? Vi ses på vloggen. Vi starter med at gå ud og bade, ikke? Ja, nu tager vi lige en bader, og så laver vi lidt indhold. Så kan I
hygge med jer selv. Det er en lunken fiskepils. En lunken fiskepils. I Spanien. Hej, det er her Mikkel og Dan fra Dirks Drift. Hallo. Vi er i Valencia og ser Drift Masters runde 1. Og det er meget varmt hernede. det er varmt. Vi har 30 grader. 30 grader er det nok 25 plus, vil jeg sige. Huden siger, at det er rød. Ja, fordi det betyder, at det er solcreme. Husk solcreme. Masser af solcreme. Vi er faktisk hernede. Det er, hvad det? Det er dag 3 i dag? Det er dag 3, vi er i Valencia. Det er dag 3. Første dag med Drift Masters. Det er fredag. Det er Drift Masters. Der har været træning. Der har været kval til 32. Der har været top 4 knockout. Ja, sådan noget. Det hed Drift Masters Qualification Challenge, tror jeg. De 4 bedste skulle køre mod hinanden om ekstra point i mesterskabet. Ja, det var lidt forvirrende. Det er ingen hemmelighed, vil jeg sige. Især når man sidder ude på et stadion, hvor der kun bliver snakket spansk. Ja, det er mega lækkert. Spansk, og det er spiller. Og i højtaler, der skrætter ret meget. Ja. Det har været ups and downs. Der har været både gode og dårlige ting. Ja, altså alt står på spansk. Også selvom det er internationalt event. Altså, så man skal selv undersøge alt. Og der er ikke nogen skilte. Der er rigtig dårlige skilte hernede. ja, man skulle så gå halvdelen af banen rundt for at komme om, så man kunne se noget. For at komme op til tribunerne, hvor selve layoutet er, der har vi gået 1,5 kilometer. Ja, i hvert fald. For at komme rundt med det her. Det er jo et kæmpe motorsportcenter, det her. Og det var sådan lidt et gæt, fordi der er ikke nogen skilte eller noget. Der er ikke nogen det er jo bare følg strømmen. Eller, der var ikke så meget strøm der. Der var fandme ikke mange mennesker. Der var faktisk ikke så mange mennesker, der var. Nej, det var meget tomt i dag. Men vi har set noget top 32 kørsel. Nej, det har vi ikke. Eller ikke kørsel. Vi har set noget Slap dog af. Stå ned, skal stemme ja, det op her for... altså, vi nåede ikke rigtig at lave en intro. Det er sgu ikke nogen hemmelighed. Men nu laver vi en auto. Og så ses vi i morgen. Ja, roligt noget. Det passer lige ned. Okay. Vi har været en tur i poolen. Flotte fyre, ikke? Og nu skal vi ud og finde noget mad. Italiensk, håber vi. Pasta, pizza. Lad os se, hvad vi kan finde. Der er mange muligheder hernede. Og ja, vi har fået godt mad. Det er sådan lidt sjovt, fordi enten så er det godt, eller så er det dårligt. Der er ikke sådan en mellemting hernede. Nej, det er faktisk det har svinget lidt i niveau. Ja, jamen enten så har det været rigtig lækkert, eller helt af helvede. Det er rigtigt. Morgenmaden i morges var helt af helvede. Ja, det var not det impressive. kan kun blive bedre i morgen, ikke? Ja, så nu finder vi noget mad, og så prøver vi lige at lave så laver vi lige en intro i morgen tidlig. Ja, ikke? Ses. Vi ses. Nej, kom. Det er så næsten, mand. Nej, det er bare luft. Godmorgen. Det er nu dag 2 til Drift Masters. Ja. Og i dag har vi, der er træning lige nu, en halv times tid nu, klokken er 10:30. Så er der en pause på en times tid, og så klokken 12 starter 12. Ja, klokken 12. top 32. Så er der top 32, så det bliver spændende godt at se, hvad fanden der kommer til at ske her. Og hvad har vi ellers på programmet? Top 16, ja tak. Ja, vi skal have lidt sol, fordi det er godt til sådan en rødhård en. Ja, der er sindssygt. Det er altså varmt i dag. Der er 27 grader nu, og klokken den er 10:30. 10:30. Så det er jo super. Og jeg har kørt en solid tandpine stadig, så jeg er buffet på morfin, så det er altid lækkert. Jeg overlevede solen i går. Succes. Og, det er sindssygt nok egentlig. Men ja, det bliver fedt. Vi glæder os til at se nogle forhåbentlig fede battles. Tætte battles, håber vi. Ja, det er jeg godt nok spændt på det layout der, for de kører godt nok stærkt. Det er altså en bane, der er fart på her. Så, vi fik en lille forsmag på det i går, og det så svært ud at køre chase hernede. Ja, meget. Så vi prøver igen senere. Halløj. Rigtig godt.
bien, rellenando magníficamente. La última zona que es donde falla todo. Det var vanvittigt. Det må man sige. Var det en rigtig vinder? Det synes jeg. Han var sindssygt nogle runs. Han havde nailet det der chase game. Det må man fandme sige. Det siger selvfølgelig han. Så er Driftmasters overstået. Ja. Her for runde 1. Succes. Det kommer an på, hvem du spørger, tror jeg. Hvis du spørger en, der hedder Kevin Pessur, så tror jeg, han synes, det er ret stor succes. Jeg tror sgu ikke, Kevin Pessur er så pissur lige nu. Nej, ikke nej. Jeg tror sgu... Jeg tager edder med hatten af for den kørsel, han leverede fra top 16 og frem. Er du sindssyg, mand? Der har været fede battles fra top 16 og frem. Og et par okay 32 også. Ja, der var noget med en brandbil. Ja, der var lige lidt ild i et enkelt hjul. Og... Det ved jeg ikke. Dem, der har set streamen, de har sgu nok ikke set det, men da Johan Rinsanen og Nielsen, de blev sendt afsted op fra starten af, der kørte der en brandbil rundt ud på banen i modsatte retning. Det var lidt spændende. Ja. Men ja, der har været fede battles. Ja. Det har været lidt mærkeligt. Vi har jo ikke haft top 5 kører, en top 5 kører for sidste år, der er i top 32. Man må sige, det har været en lidt underlig weekend, sådan, hvis man tænker på, hvad man har været vant til at se, der klarer sig godt. Ja, det må de har ikke rigtig været der. Conor Shanahan. Ja, det var nok det største chok. Det er sindssygt. Jack Shanahan er ude. Ja. Piotra. Det var sindssygt. Ja, han har bøvlet hele weekenden. Han har kørt i hans reservebil der, så det tegner ikke for godt for dem. Men de har også kun brugt hele vinteren og et år på at forberede sig. Ja, og så virker lortet ikke. Det er lidt ærgerligt. Ja. Men i alt, fed dag. Varm dag. Varm igen. Dag. Jamen, mindre varm i dag end i går, synes jeg. Ja, det regnede i dag. Der har været regn. Nej, vi havde 10 dråber. 10 dråber. Det var nok til, at spanjolerne de gik i panik. Altså, vi var vikinger, så vi blev siddende. Spanjolerne, de fandt jo regnjakker og alt muligt frem. De gik helt i panik. Ja, det var helt sindssygt. Så alt i alt, fed dag her for Driftmasters runde 1, finalen i morgen. Er der noget Gymkhana? Et eller andet? Noget ball race, Gymkhana. Vi ved ikke helt, hvad det går ud på. Et eller andet. Jeg tror, det bliver drengetur i morgen. Ja, tøserne skal ligge i poolen. Ja. Vi skulle have været i poolen nu, men det var lige før, vi blev en del af den nye Wedding Crashers. Ja, det tror jeg er en dårlig idé. Det virkede sådan, så nu tager vi et bad i stedet for, og så kører vi ind og finder noget at spise, tror jeg. Ja, det er vi også gode til. Rigtig gode til at spise. Tak for i dag. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej hej. Vinderen fra i går. Ja.
Det må man sige. Kevin Pisse sur. Så blev Kevin Pisse glad i går. Ja, det gjorde han. Ja. Hvad kan man sige? E46 gjorde det igen. Ja. Den er... Vi kender bygningen godt. Ja, det kan man sige. Jeg synes, hans nye bil den er godt nok blevet fin. Han er godt nok blevet fin. Ja, meget. Det må man sgu sige. Og han kan mand, han kunne køre bil i går. Det kunne han. Han var nok den, der lavede de bedste både lead og chase runs. Sådan Det må man sige. fra, hvad skal vi sige, top 16 og frem, der sad den virkelig i skabet. Det belønnede sig jo, kan man sige. Jeg synes, det var fuldt fortjent. Han nailede den sgu. Der er lidt tomt her i dag. Man kan godt se, at det er dagen efter. Men der er der lidt at kigge på endnu. Så er der et test, der meget gerne vil pakke sammen. Ja, det var sgu ikke nogen succes for Drift Games i går. Kan man sige. Og længere hen, der har vi et telt, der endnu mere gerne vil pakke sammen, tror jeg. Shanahan's? Hvis de kunne starte forfra, så tror jeg, de gjorde det. Shanahan's. Ja, Det var ikke deres weekend. bestemt ikke. Den største overraskelse var vel næsten allerede fredag. Med Connor, der kvalede som nummer 34. Ja, det er ikke godt. Nej. Der er helt tomt der. Ja, jeg tror bare gerne de vil hjem og finde fejlene på bilerne, kan man vel næsten sige. Der er ikke rigtig noget af det, der sådan virkede helt som det skulle. Jonathan Carrillo, el piloto de Camila, se mejoró que por ciento le tiene que traer buenos recuerdos de este escenario. Rodrigo Bayona, la segunda pasada, ahí como está, bastante más cerca del muro que antes, sin algo menos de ángulo. En cuanto al ángulo, el piloto argentino apuntado en Barcelona, ahí lo tenemos, llenando la zona. Rodrigo Valle a los mandos, le tiene 3 turnos. Mira, ahí la zona de la paella, al lado de las gradas, un aplauso que acaba de salvarse. Vi er nu på et museum og skal se et eller andet. Vi ved ikke helt, hvad det er, men der står Up to Space her, så måske noget af den stil. Men det finder vi ud af. Jeg tror, det her er rigtigt. Vi skal i rummet. Vi prøver. God fornøjelse. Fandme flot til gengæld. Virkelig flot. Hej. Jamen, så lykkedes det at komme hjem fra Spanien og Drift Masters runde 1. Vi har haft en god tur i det spanske, synes jeg. Det har sgu været sjovt, både at se Drift Masters og selvfølgelig være sammen med Dan, Majbrit, Mathias og Malou. Og vi har sgu bare hygget os generelt set. Ude spise noget god mad, se Drift. Samtidig med, der var det her Drift Masters.
på den her bane i Valencia, så var der det, der hedder Vold Race, hvor de holder vist også nogle afdelinger, både med noget drag og noget drift. Så det fik vi set lidt af. Vi fik set top 32, top 16. Vi har set noget Gymkhana, både drag racing og drift, afholdt af det her Vold Race. Set lidt af Valencia by. Vi har bare hygget generelt set. Så nu er vi kommet hjem. Eller nogle af jer, Dan og mig rejser hjem i morgen. I morgen er tirsdag. Og så er det ellers tilbage til hverdagen. Tak fordi I har set med. Vi håber I vil se med på den næste gang. Det bliver godt, fordi der er det DHB. DHB 2024. Vi melder os ind i kampen. Vi gør, hvad vi kan for at tage den der fine titel med os den her gang. Så endnu en gang, tak fordi I så med. Husk at like og subscribe.